Er du elev inden for butiksområdet, så skal du være opmærksom på, at der kan være forskel på din elevløn. Afhængig af, om du har den gamle HG-ordning på 2 år, eller om du har den nye EUD på 1,5 til 1 helt år. Der kan faktisk være helt op til 1.000 kroner i forskel per måned. Er du i tvivl, om du får den rigtige elevløn, så kontakt os endelig. Vi vil rigtig gerne kigge din lønseddel igennem, og vi er altid klar til at hjælpe dig.